Oh, no, I'm not poor Chinese. Oh, my God, I'm not Chinese. This is a mid-lane. Yeah. Hvad? Jeg må bare have taget sko og sådan noget. Sko og tøj på. Ja. Pas nu på, Samantha. Du skal ikke blive syg. Samantha, du skal have tøj på, skat. Kom lige. Nej, ikke igen. Samantha. Nej. Jo. Du har stadig med, altså. Men hvis jeg holder op med det der? Der er ikke noget inde i. Dammit. Er der ikke mange muslinger? Ja, der er mange. Men de her, de er døde. De er døde alle sammen. Prøv at se, den her, den er noget i. Der er noget i den her, der er så meget noget i den her. Prøv at se. Der er poop i den. Prøv at se den her. Ja. Den er sgu en lille. Den squeeze, hedder det. Jeg har ikke slået den lille. Ja, jeg så den lige også lige i alt. Det var ikke min mening. Hej, skat. Men det er
Samantha? Sam! Kom lige her, mand. Sam! Nå, er der mange skøn? Må jeg se? Blink, blink, han tager nogle store. Ud over den her, det er Tatipi. Ja. I går under. Er de gode? Au, au, au. I går under. Ja, ja. Vil du hjem nu? Nej, ikke nu. Ja, det er det. Jeg tager ind her. Lad mig lade, hvor langt er det? Lad mig lade, hvor langt er det? Nu kommer du bare til at fryse, Janissa. Det er ikke særlig godt. Janissa, du kommer til at fryse nu. Ja, jeg nu. Ja. Det bliver varmt. Det er ikke så smart, det der. Yeah.
Jeg kan ikke se noget. Hvad vil du sige, Lars? Pas lige på. Du står i vejen. Nå, men jeg kan lige gå ned og skifte. Ja. Hej, skøn. Godt, du får tøj på. Cheese.
pointjes. Meer pointjes. Kom nu. Het is in mij. Hoe zit het zo? Nu leven hun ballade. Ja. Nu er med at hive og flå i det, Janissa. Janissa. Der filmer. Ja, derfor behøver du ikke at stå og... Ja. Yeah. Samantha, kom lige og start. Vi skal hjem og start. Jeg venter på jer. Ja, jeg venter på dig. Vi skal hjem nu. Åh, skal jeg bare ikke. Det er ikke, skal jeg bare ikke.
after them. He's already killed them. No, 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 no. No, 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 no. I love you. I love you too. Okay. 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 Ok